rigtig mange virksomheder modtager i dag et væld af jobansøgninger. Så det er næsten helt uoverskueligt at tænke på, hvordan man skal få besvaret alle de ansøgere. Der er så også rigtig mange virksomheder, der ikke får besvaret de ansøgere, og det er til stor frustration for de ansøgere, som har siddet og brugt tid og kræfter på at sende en ansøgning ind til virksomheden. De har naturligvis en forventning om, at de får et svar på den ansøgning, de har sendt. Vi har så undersøgt og vurderet, hvordan kan vi løse det her problem. Og resultatet er blevet en webportal, som alle arbejdsgivere kan bruge, og den ligger på en website, der hedder www.jobresponse.com. Hvad er så jobresponse.com? Det er en webportal, der er udviklet til, at arbejdsgivere de kan svare deres jobansøgere. Systemet er meget, meget enkelt at betjene, og det første man gør, det er, at man går ind og opretter sin konto på systemet. Og når man har gjort det, så kan man gå ind og oprette en stillingsbetegnelse på det job, man nu skal have opslået. Når man har gjort det, så får man et lille link, som man indsætter i den annonce, man har opsat på nettet. Det kan være på sin egen hjemmeside, det kan være på Jobindex, eller Jobnet, eller Jobzonen, eller Stepstone, eller hvor man nu har lagt det her jobopslag. Når man så har det link, så kan alle ansøgere, uanset hvor de kommer fra og hvilken portal de kommer fra, så kan de lægge deres ansøgning ind i jobresponse.com. Herfra kan du så administrere udsendelsen af svarbrev til alle dine jobansøgere. Og det sker ganske automatisk. Fordi systemet er opbygget sådan, at man får en menu frem, eller et punkt frem, hvor man så kan se, hvilke jobansøgere der er kommet. Og i det øjeblik, man kategoriserer, om det er en egnet, ikke egnet eller måske egnet, så udsender systemet automatisk en e-mail med et svar til den pågældende jobansøger. Andet skal man ikke gøre. Og hvad betyder det så for dig? Ja, det er jo indlysende, når man skal have så mange, eller få så mange ansøgere ind, så skal der besvares på alle de her ansøgere. Og det er jo ikke nødvendigt, fordi det gør systemet. Det du så kan bruge din tid på, det er at udvælge de rigtige ansøgere. Fordi der er en enorm tidsbesparelse i, at man ikke skal sidde bare og besvare ansøgerne. Det væsentlige i en rekruttering, og det som der er dyrest, det er jo at finde præcis den rigtige ansøger. Og det er det, der bliver meget mere tid til, når du bruger jobresponse.com. Systemet er udviklet til simpelthen at håndtere kommunikationen ud til jobansøgerne, og ikke så meget selve processen med udvælgelsen, fordi den foregår godt nok kontrolleret i systemet, men det er jo der, hvor din arbejdskraft og din vurdering og din viden skal ind i systemet. Og det er det, som du så kan bruge din tid på, frem for at skal sidde og skrive ud til folk. Hvorfor er det egentlig så vigtigt, at de her jobansøgere får svar på deres jobansøgning? Altså udover det indlysende, at det vil de selvfølgelig gerne have, at det har de en vis forventning om, så har det altså også en betydelig faktor på virksomhedens branding. Det er noget, som der offres rigtig mange penge på i det daglige, og det er der, hvor man måske ikke rigtig ser, at noget med en jobansøgning kan have noget med firmaets image at gøre. Men det har det i allerhøjeste grad, fordi rigtig mange ansøgere de bliver sure, arge, skuffede, fornærmede og alt muligt andet på virksomheden, fordi de ikke får det her svar. Og derfor er det så vigtigt, at man får dem sendt ud. Og det er det, som jobresponse.com præcis er lavet til, det er at sikre de her informationer. De kommer både den ene og den anden vej.